Reading to Learn er en undervisningsmodel med flere faser. Modellen er velegnet til at stilisere elevers læsning af svære tekster. Med modellen så skaber man læseforståelse i klassen, mens teksten læses i fællesskab. På den måde kan man læse svære tekster med hele sin klasse, så alle elever får en god forståelse af indholdet. Læreren bygger bro mellem elevernes talesprog og så det svære fagsprog i teksten. Midlet er grundig forforståelse og nøje planlagt klassesamtale. Godmorgen, 5. B. Godmorgen. I dag der skal vi have noget om reformationen. I dag skal 5. klasse tage fat på et forløb om reformationen. Teksten, som eleverne skal læse, er så svær, at kun de færreste kan forstå den på egen hånd. Fordi teksten repræsenterer en vigtig viden om emnet, har Anne valgt at læse teksten med metoden Reading to Learn. Nu skal I høre, nu fortæller jeg nogle ting, som I har rigtig godt af at vide, inden vi går i gang med at læse den her tekst, så I får en forforståelse for, hvad det er, der sker, og hvad det er, vi skal læse. Det her tidspunkt, der har der ligget en periode inden, som vi har talt rigtig, rigtig meget om. Er der nogen af jer, der kan huske, hvad den periode hedder? Amin? Middelalderen. Rigtig godt, Amin. Det er nemlig middelalderen, der ligger her. På det tidspunkt, der var man meget, meget fattig i Danmark og i hele Europa faktisk. Det havde været en rigtig, rigtig mørk tid. Og det er sådan det eneste gode eller faste holdepunkt, mennesker de havde i deres liv, det var faktisk kirken, og så den tro, man havde fra kirken. Og som man i fase 1 forbereder Anne eleverne på, hvad de vil møde i teksten. Anne taler i et sprog, som hun er sikker på, at alle forstår, og bruger ord og vendinger, som eleverne kender. Først giver hun dem den relevante baggrundsviden. Og det betød, at man havde den der opdeling mellem mennesket og Gud. Når vi nu taler om kirken, altså den katolske kirke, så er det ikke, fordi vi kun taler om et sted. Vel? Kirken, den katolske kirke, det er sådan en fælles betegnelse for hele den katolske tro og deres kirker rundt omkring i Europa, og også i Danmark, ikke også selvfølgelig. Den var rigtig, rigtig stor. Det er en vigtig pointe i denne metode, at læreren hele tiden tænker i at oversætte fra det abstrakte fagsprog til elevernes hverdagssprog. Anne har forberedt denne oversættelse på forhånd. Det er nemlig ikke helt let at oversætte begreber som den katolske kirke eller skærsilden til hverdagssprog. Altså det er det første sted, man kommer hen, tror katolikkerne, når man dør. Det er sådan en slags forstadie til himlen. Det er sådan et sted, man lige skal renses for de synder, man har begået i livet, før man kan få lov til at få adgang til himlen. Renset her, det betyder faktisk, at de bliver pint. Rigtig, rigtig meget. Den tekst, vi skal læse nu, og som I har fået udleveret, der skal vi læse en forklaring på, hvorfor Martin Luther han gjorde oprør mod kirken, og hvad der skete, dengang han gjorde det. Han var nemlig blevet rigtig, rigtig utilfreds med den katolske kirkes handel med de her afladsbreve. Og derfor så skrev han... I den første fase genfortæller hun også tekstens indhold for eleverne i hverdagssprog. Eleverne skal altså, før de skal læse teksten, høre, hvad teksten handler om i detaljer. Og på det her tidspunkt, der havde kirken brug for penge til at bygge den her kæmpe, kæmpe store kirke nede i Rom. Godt. Så læser jeg lige teksten højt for jer. Mens I selvfølgelig følger med. Alle følger med i deres tekst. Godt. Og lige nu der handler det, der læser jeg teksten højt. Ikke billedteksterne, kun teksten midt på siden her. Martin Luthers oprør. Den 31. oktober 1517 satte den tyske munk Martin Luther et dokument op på døren ind til domkirken i byen Wittenberg. Læreren har givet forforståelse, oversat svære begreber og genfortalt teksten i hverdagssprog. Læreren forærer på den måde eleverne al den viden om tekstens indhold, inden de går i gang med at arbejde med teksten. De ved, hvad teksten handler om, inden de møder de svære fagord. Det er altafgørende. I næste fase skal klassen læse teksten, mens læreren leder dem sætning for sætning.
Dette er den vigtigste fase i metoden. Ikke også? Fordi nu gennemgår vi det her sindssygt grundigt. Og så forventer jeg, at der er rigtig mange fingre, også for dem, der næsten aldrig har hånden op, fordi de ting, jeg kommer til at spørge om nu, dem har jeg faktisk givet svar på, lige inden jeg spørger om dem. Så jeg forventer, at alle kan svare. Det er en fase, der kræver både forberedelse og god tid i undervisningen. Vi skal se, hvordan Anne sætning for sætning guider eleverne igennem teksten. Hun følger metoden slavisk og spørger på en ganske bestemt måde. På den måde holder hun eleverne i hånden og bygger deres læseforståelse op, mens de læser teksten sammen. Overskriften fortæller os, at vi skal høre om hovedpersonen i reformationen, og at reformationen, som vi kalder den, i virkeligheden bedst kan forstås som en slags protest eller et oprør. Nu læser jeg sætningen op. Martin Luthers oprør. Godt. Hvad hedder hovedpersonen i reformationen? Nico? Martin Luther. Det gør han nemlig rigtig godt, Nico. I overskriften, der står der ikke reformationen. Der står et andet ord for reformation. Hvad er det for et andet ord? Liv. Oprør. Der står nemlig oprør. Rigtig godt liv. Godt. Jeg vil gerne have, at det er nu, I tager jeres overstregningspen. Og så streger I først Martin Luthers oprør over. Og jeg gør det samme heroppe. Når eleverne har svaret, udvider læreren elevernes svar. Dut. Godt. Nu fortæller jeg lidt mere om det her. Når man kalder det her for et oprør, så kan vi forstå det som sådan en meget, meget voldsom protest mod den katolske kirke, som Martin Luther han stod i spidsen for. Altså han stod i spidsen for protesten. Man plejede altså ikke på det her tidspunkt at sige præsterne eller paven i den katolske kirke imod. Så det var ret modigt, det her. Godt. Vi går videre til den næste sætning, som jeg starter med at forklare noget om. Den næste sætning fortæller os, at Martin Luther begyndte sit oprør mod kirken på en meget bestemt måde. Han gik hen til en stor kirke i den tyske by Wittenberg. Og så satte han simpelthen et stort stykke papir op, hvor han havde skrevet alle de ting ned, han var utilfreds med i kirken. Jeg læser sætningen højt. Den 31. oktober satte den tyske munk Martin Luther et dokument op på døren ind til domkirken i byen Wittenberg. Godt. Hvornår skete det her? Hvad dato var det lige? 31. oktober. Godt, Rute. Det var nemlig den 31. oktober. Super godt. Og hvad var det, han satte op? Læreren spørger på en måde, så alle elever har mulighed for at tænke med og for at svare. Hendes spørgsmål er designet sådan, at eleverne først hører den hverdagssproglige oversættelse, og derefter selv skal identificere og finde de relevante ord i teksten. Et dokument. Et dokument, lige nøjagtigt. Så vil jeg gerne have, at I overstreger den 31. oktober. Skal jeg 1517 også med? Ja, det må du gerne. Og så et dokument. Et dokument eller bare dokument? Et dokument. Og hvor satte Martin Luther dokumentet op henne? Niklas? Byen Wittenberg. Ja, kan du uddybe det lidt? Der står nemlig lidt mere. Domkirken. Det er et helt bestemt sted, han sætter det op. På døren. Den detaljerede læsning tager her cirka 25 minutter, og de når at læse 20 sætninger på denne måde. Det tager tid, men man sikrer, at alle elever får adgang til tekstens vigtige viden. Vi streger over på døren ind til domkirken i byen Wittenberg. Er alle med så langt? Super. Hvorfor gjorde han det mund på den her måde? Læreren kan bede eleverne relatere det, de lige har læst i teksten, til det, de ellers ved. Læreren bruger den detaljerede læsning som afsæt for at tale om tekstens indhold.
Læreren hjælper eleverne med at læse mellem linjerne og bagom linjerne i fagteksten. Ja, eller altså dem, der skulle... Ja, hvis vi nu, dem, der gik ind i kirken. Hvis vi nu kigger på vores hierarki herover, hvem tror du så, han gerne vil have, der skulle se det her? Præsten. Præsten. Ligneagtig præsten. Hvorfor sendte han ikke præsten en e-mail? Fordi det fandtes ikke. Det fandtes nemlig ikke. Der var altså ikke nogen e-mails dengang. Det gik ikke så stærkt. Der fandtes så noget der. Pen og blæk, og så kunne man skrive på et stykke papir. Tror I, han tænkte, at de mennesker, der gik ind i kirken, de skulle læse det? Therese? Altså, jeg tror ikke, de kunne læse det. Nej, de kunne ikke læse det. Anne har forberedt alle spørgsmål i den detaljerede læsning på forhånd, så hun ved, hvad hun vil spørge om, og hvordan hun vil spørge. Men på Luthers tid havde kirken brug for rigtig mange penge til bygningen af Peterskirken i Rom. Hvornår skete det her? Og igen, jeg vil gerne have, at I fisker ned i teksten. Peter? På Luthers tid. På Luthers tid, lige nøjagtigt. Den streger vi lige over med det samme. Hvorfor vil de ikke høre tale om det? Hvorfor er de ikke... Så vil de ikke være med på det her. Thomas? Fordi altså tjener de nok ikke noget på de der afladsprøver. Det gør de jo ikke. Når læreren spørger på den særlige måde, kan alle elever svare og være med i diskussionen af tekstens indhold. Hvad hedder den? Peterskirken i? I Rom. I Rom. Godt, Thomas. Hvad er det nu, vi plejer at sige? Når vi har skrevet ting ned og noter ned, hvad så? Niklas? Så sidder det bare meget bedre fast. Og det kunne jo også være, at vi skulle genskrive nogle ting fra den her tekst på et senere tidspunkt. Det når vi ikke i dag. Men derfor skal vi have skrevet de her ting ned. Og det skal I gøre på skift herop. Så jeg skal have en til at komme op og skrive det første, vi har streget over. Bortset fra overtræk. Eleverne skriver noterne ned både på tavlen og i deres egne hæfter. Ofte vil ordene være svære og nye, og derfor er den ekstra bearbejdning af ordene vigtig. Endvidere udgør noterne et skelet for tekstens indhold, og det støtter eleverne i det videre arbejde med emnet. Så gør I nøjagtigt det, som Simon han gør herhenne. Sætter lige sådan en streg for et punkt, og så skriver du. Og husk, man har det også stående i sin tekst. Nu laver vi bare en noteliste. At høre, læse og skrive de svære fagord en gang til, fremmer at kunne huske tekstens indhold. Og eleverne lærer samtidig, hvordan man tager notater. Flot. Tak, Niklas. Det næste. Hvem har ikke været her endnu? Isabella? Hvad er det? Godt, vi skal lige have et stort R og stort P. Så er vi faktisk nået til vejs ende her og har fået en lang liste over ord, der har været med til at gøre jer rigtig meget klogere i dag. Når man arbejder med Reading to Learn, læser man måske lidt færre tekster, men man udvælger de tekster, der repræsenterer den vigtigste viden i fagets emner, og man sikrer, at alle elever forstår teksternes indhold. Eller forstår historien i det her bedre, og sammenhængen i det, og årsagerne. For det er jo det hele det her fag, det handler om at forstå årsager og sammenhænge. Okay, jeg kan se, at I trænger til at få fri lidt. Tak for nu. Vi ses senere i dag.